Ja, god formiddag, og velkommen til vores webinar. Mit navn er Poul Erik Yde, og jeg er, som I kan se på skærmen her, ansat i salg. Jeg har min kollega Martin Sørensen, som arbejder med support og pre-sales med mig også. Og det vi vil er, at jeg først vil præsentere lidt omkring Sikker Mail. Og når det er overstået, så vil Martin se, om der skal være nogle spørgsmål, teknisk art, som vi efterfølgende kan besvare. Det jeg vil fokusere på under præsentationen her, det er følgende. Den går ikke videre. Den bladrer ikke. Lige et øjeblik, vi skal have skærmen til at gå videre til næste. Der kommer en, undskyld. Det jeg vil fokusere på herefter, det er, hvorfor det overhovedet er nødvendigt at have en sikker mail-løsning. Vi skal også se lidt på den digitale infrastruktur i Danmark, og så skal vi selvfølgelig kigge på vores sikker mail-løsning. Det vil, som jeg siger, være muligt at stille spørgsmål undervejs via chatfunktionen, og i det omfang, tiden så tillader det, vil vi besvare så mange som muligt efter præsentationen. FuseMail er en division i den amerikanske koncern J2 Global, som har fokus på cloud-tjenester og digitale medier og sikkerheden omkring det. Det europæiske hovedkontor ligger i Danmark, og derudover så har vi kontorer i Sverige, Norge og i England. Vi har i omegnen af 1,6 millioner brugere, 17.000 kunder fordelt i EU på de 4 markeder som nævnt. Men det vi skal tale om i dag, det er jo så vores krypteringsløsning Secure Mail. Og det man sådan overordnet kan spørge sig selv om, det er jo så, hvorfor overhovedet kryptering og signering? Hvorfor en sikker mail-løsning? Det er der mange gode grunde til, og det vil jeg belyse lidt nærmere her. Der er stor fokus fra medier omkring datasikkerhed, herunder også snak om korrekt håndtering af personfølsomme data. Vi bruger mere og mere e-mails, breve eksisterer stort set ikke mere, og vi anvender mere og mere digital kommunikation. E-mail er i sig selv ikke godkendt som sikker kommunikationsform. Så hvis man oplever, at der samtidig stilles krav fra modtageren om, at der skal sendes sikkert, så skal man gå aktivt ind og gøre noget for det. Persondataloven kræver, at man sender personfølsomme data sikkert over nettet, det vil sige som krypteret meddelelse. Det kan være, at nogle af jer allerede har en form for løsning i dag, men finder processen tidskrævende og besværlig. Måske har I ikke nogen proces for det endnu, men er på vej til det. Men uanset hvad, bør der tages stilling, for ingen ønsker at trække uheldige overskrifter, eller for den sags skyld ikke at overholde persondataloven. Og hvis de argumenter i sig selv ikke skulle være nok til at komme i gang med sikker mail, så kommer der i nær fremtiden et argument, som er meget svært at komme udenom. Og det er den nye EU-persondataforordning, som er på vej med skærpelser og stramninger, blandt andet omkring personfølsomme data og håndtering af dem. EU-persondataforordningen er allerede vedtaget og træder fuldt og helt i kraft fra april måned 2018, altså om godt og vel et år. Det hedder sig her, at begrebet personfølsomme data ikke bare er CPR, men omhandler andet omkring den fysiske person end blot personnummeret. Det vil være sig diagnoser, sygemeldinger, løndata, kreditkortoplysninger og meget mere. Bødestraffen for at overtræde loven vil stige fra de nuværende 25.000 kroner til 4% af virksomhedens samlede globale omsætning. April 2018 er ikke så langt ude i fremtiden, og loven er her allerede. Så hvis man gerne vil være klar, når den træder endeligt i kraft, så er det måske en god idé at kigge på det allerede nu. Så er scenen ligesom sat, kan man sige. Så lad os derfor kigge lidt nærmere på, hvordan selve infrastrukturen omkring det at sende sikker kommunikation ser ud i dag. I Danmark anvender vi en standard fra 1976,
Public Key Infrastructure, PKI, som omhandler, hvordan man sikrer sig, at to parter, som kommunikerer med hinanden, har sikkerhed for det første, at de er dem, de udgiver sig for at være, og for det andet, at mailen ikke er blevet ændret eller læst undervejs. Det gør man ved hjælp af certifikater, der signerer og krypterer mails ved hjælp af et nøglesystem, hvor man udveksler certifikaterne. Og mere om det om et kort øjeblik. I Danmark er det DanID Nets, der udsteder certifikater. Vi kender allerede NemID fra det offentlige e-boks-system, men de udsteder også medarbejder- og virksomhedscertifikater i erhvervsregi. En anden del af den digitale infrastruktur i Danmark er e-boks. E-boks er det offentlige postkassesystem, som vi alle sammen kender det. E-boks har samme status som den gamle fysiske postkasse, og det betyder, at det er virksomhedens ansvar at læse den post, der lander i den digitale postkasse, og have en arbejdsproces for det. Det vil sige, at man som udgangspunkt skal separat ind og logge på portalen for at læse og afsende post, uafhængigt og uden sammenhæng med virksomhedens øvrige mailkommunikation i øvrigt. Og så er der tunnelmail, det sidste punkt på sliden her, som også er en dansk standard, der bruges af mere end 700 virksomheder og organisationer, som med den kommunikation kan sendes sikkert mellem hinanden fra domæne til domæne. En liste, som vedligeholdes af 3 udbydere i Danmark, hvoraf FuseMail er den ene og den største af dem. Og som jeg sagde for et øjeblik siden, så skal vi også snakke lidt mere om certifikater. Fordi hvad er egentlig et certifikat? Et certifikat består af 3 dele. Der består af en signeringsdel, der sikrer, at afsender er den, han udgiver sig for at være. For det andet består den af en offentlig nøgle, der fungerer som en slags hængelås, der skal beskytte for, at krypterede meddelelser når til modtageren. Og til sidst, og for det tredje, en privat nøgle, som benyttes til at åbne krypterede e-mails, og som kun modtageren kender kodeordet til. Hvis man ser på en manuel håndtering af kryptering og signering, altså uden en sikker mail-løsning fra FuseMail, men med personlige medarbejdercertifikater, så oplever man ofte følgende udfordringer. Et medarbejdercertifikat er netop, som ordet siger, personligt. Det vil sige, at det er installeret lokalt på medarbejderens PC, og kun kan benyttes af den person til at låse op. Stopper medarbejderen så eksempelvis, er det ikke muligt at læse de krypterede mails, hvis ikke de allerede er gemt ukrypteret. For medarbejderen tager jo koden til nøglen med sig. Og udover det personligt, så er det også en manuel proces, hvor man skal søge på de offentlige nøgler, der skal bruges hos DanID, for at kunne sende krypteret e-mail. Det er også statisk forstået på den måde, at Outlook gemmer alle offentlige nøgler, også dem, der er udløbet eller er trukket tilbage. Og så er det endelig lokalt, hvilket betyder, at der ikke kan sendes for eksempel tablets, webmail eller mobiltelefoner, fordi certifikatet jo ligger lokalt på den fysiske maskine. Og så er der derudover en masse problemstillinger omkring medarbejdercertifikater, som gør, at arbejdsgangene ofte opfattes besværlige og uigennemskuelige. Og netop på den baggrund, med denne besværlige arbejdsgang omkring certifikaterne, lavede FuseMail i 2011 en mere tilbundsgående undersøgelse af, hvordan markedet benyttede eller anvendte mailsikkerhed. Og det viste sig ganske rigtigt, at der var tale om en besværlig og tidskrævende proces, der ofte efterlod brugeren usikker på, hvad der var sket, og meget ofte i tvivl om meddelelsen overhovedet var set korrekt krypteret. I mange tilfælde måtte man opgive sit forehavende og ty til fysisk afsendelse af meddelelsen i form af et almindeligt brev. Eller man lukkede måske øjnene og sendte brevet eller mailen ukrypteret og usikkert, og brød dermed ikke bare den personlige sikkerhed, men også persondatalovgivningen. Målsætningen for FuseMail blev derfor at lave et produkt, som var nemt at anvende, så automatiseret og transparent, sikkert og trygt som overhovedet muligt for både virksomheden og brugeren.
Og på den baggrund blev produktet Sikker Mail, eller som det hedder nu, Secure Mail til. Secure Mail er en hostet løsning fra FuseMail. Det er en automatiseret løsning, der på en nem og tryg måde sikrer jer, der sender personfølsomme data, at I også sender det på en sikker måde. Det vil sige krypteret og signeret hver gang, uden særlig eller synderlig megen brugerinteraktion. Et sikkert system, der letter arbejdsprocesserne og samtidig gør det muligt for det administrative personale at arbejde stort set som hidtil. Og hvordan gør vi så det? Jo, fidusen er, at I udstyrer os med jeres virksomhedscertifikat. Et enkelt virksomhedscertifikat skal vi bruge, og så krypterer, signerer, validerer og dekrypterer vi på vegne af jer. Det I vil opleve er, at I modtager og afsender e-mail, som I plejer, og kan dermed fortsætte jeres arbejdsgange stort set som i dag. Den store forskel og den store fordel er så, at I har god ro i maven i forhold til e-mails sikkerhed og afsendelse af personfølsomme data. I Secure Mail-løsningen har vi en klar sikkerhedsprioritering. Hvis vi kigger lidt på selve sikkerhedshierarkiet, som er skitseret her, så vil jeg kort gennemgå de 3 øverste: Secure Recipients, tunnelmails og funktion-til-funktions-postkasse. Vi starter så med tunnelmail, som er en del af den gængse danske infrastruktur, som tidligere nævnt, og som også er en vigtig del af FuseMail Secure Mail-løsningen. Tunnelmailen indeholder som sagt en liste af mere end 700 offentlige og private virksomheder, hvor der altid sendes krypteret og signeret fra domæne til domæne. Det betyder, at brugeren, der sender fra sin personlige e-mailadresse til en anden virksomhed eller en anden organisation på listen, automatisk vil sende krypteret og signeret uden brug af medarbejdercertifikater direkte til modtagerens personlige virksomhedsmailadresse. Alt sammen håndteres stort set automatisk af FuseMail-løsningen, og brugeren oplever en helt igennem transparent afsendelse. Lad os tage et eksempel. Advokatfirmaet, hvor Bo er ansat, har lavet en aftale med FuseMail, og Bo han sender nu en mail til skat. FuseMail modtager mailen fra Bo. Vi tjekker og genkender modtagerens domæne på tunnelmail-listen. Vi henter de nødvendige certifikater og nøgler og sender til modtageren, der også står på listen, som oplever at modtage en helt almindelig e-mail til sin medarbejder-inbox. Skulle en modtager ikke være på tunnelmail-listen, og det er der selvfølgelig nogen, der er, i og med at det pt. Er 700 virksomheder kun derpå, og er det en modtager, man har behov for ofte at kommunikere sikkert med, så er det muligt at lave en såkaldt Secure Recipient liste. Det er en liste, som I som kunde selv definerer og indsender til os, og hvor vi sætter det op i systemet, sådan at der også per default altid sendes signeret og krypteret til modtager på den liste. Formålet med at lave den liste er at sikre, at alle i virksomheden altid får sendt sikkert til dem, de skal kommunikere sikkert med. Er en modtager ikke på enten tunnelmail-listen og heller ikke på Secure Recipients-listen, så er det muligt at sende signeret og krypteret fra en funktionspostkasse til en anden funktionspostkasse. En funktionspostkasse er blot en e-mail med et tilknyttet certifikat. FuseMail Secure Mail kan sættes op, som man ønsker det, og det er muligt for systemet at lave en bounce, hvis det ikke er muligt at sende via de 3 øverste metoder, men eventuelt kun med TLS. TLS er en sikker krypteret forbindelse, som overholder persondatalovgivningen, og er, det laveste lovlige niveau at sende krypteret på. Men der er ingen signatur, så man kan ikke validere, at afsender rent faktisk er den, han udgiver sig for at være. Og så er der endelig i sidste instans en almindelig e-mail, som jo ikke kan anses for at være særlig sikker kommunikation.
Som I også kan se på sliden her, så har vi udviklet et Outlook-plugin til vores Secure Mail løsning, som kan benyttes, så brugeren har mulighed for at følge med i, hvad der sker i krypteringen og på hvilken måde der sendes sikkert. Det er baseret på en slags smiley-ordning, der med en pædagogisk grøn for sikker og rød for ikke sikker, viser afsenderen, om der sendes korrekt og krypteret. Hvis vi kigger lidt nærmere på selve pluginet, så kan man se, at når man skal lave en ny mail i Outlook, får man et ekstra faneblad, der hedder Sikker Mail. Det er det, I kan se her. Ved et klik på det, der hedder avanceret visning, får man vist de muligheder, der er for sikker eller usikker afsendelse. Når man taster e-mailadressen på den modtager, man nu skal sende til, her i eksemplet er det Frederiksborg Kommune, tjekker pluginet med det samme, om der eksisterer en mulighed for at sende sikkert til den pågældende e-mailadresse. Altså om der eksisterer et certifikat, eller om de er på tunnelmail-listen eller på Secure Recipient-listen. I det her tilfælde vises der en grøn smiley, og det betyder så, at mailen kan sendes sikkert. Og et kig på den avancerede visning viser, at det er til en funktionspostkasse med virksomhedscertifikat tilknyttet, vi sender til. Her er et andet eksempel. Vi taster en personlig Google e-mailadresse ind, som naturligvis ikke har tilknyttet et virksomhedscertifikat. Systemet tjekker automatisk e-mailadressen, og som I kan se, kommer der nu en sur rød smiley, som betyder, at den ikke kan sendes sikkert. I avanceret visning kan I se, at der er en enkelt usikker modtager, så hvis der er personfølsomme data i beskeden, så skal den ikke sendes. Hvis vi lige tager et kig på sikkerhedshierarkiet igen, er der faktisk endnu en hjælp til jer som kunde i form af det, vi kalder Data Loss Prevention. Og hvad er så Data Loss Prevention? Ja, det betyder, at vi med den funktion kan sikre jer mod at sende personfølsomme data, som ikke er krypteret. Det er en løsning, som gør, at vi blokerer ukrypterede mails, der måtte indeholde CPR-nummer eller andre personfølsomme data fra at blive sendt. Det kan for eksempel være sådan noget som navne på diagnoser, kreditkortoplysninger, løndata eller tilsvarende. Vi scanner omkring det her både i emnefeltet i mailen, i indholdet og i de vedhæftede filer, når det drejer sig om Office PDF og tekstfiler. FuseMail Secure Mail indeholder også en e-boks integration. Det betyder, at man kan levere post direkte fra Outlook til e-boks, ligesom det er muligt at få leveret mails direkte fra e-boks til rette vedkommendes Outlook-inbox. Der kan leveres på basis af CVR eller CPR-nummer, og det er også muligt at uploade en CSV eller en kommasepareret fil for at sende en til mange. Det kunne for eksempel være et velkomstbrev til nye elever på en skole eller anden form for massekommunikation. Det skal dog pointeres, at det forudsætter en såkaldt afleveringsaftale hos e-boks, samt at modtagerne skal være over 15 år. Så har vi været igennem det, jeg egentlig havde tænkt mig at præsentere i dag. Og det vi har kigget på er jo en løsning, FuseMail Secure Mail, som er stort set automatiseret og en transparent løsning. En løsning, som sender krypterede mails ikke blot fra en laptop eller en PC, men også fra tablets og telefoner. Det er en løsning, som gør, at der stort set ikke nogen ekstra uddannelse af brugerne er nødvendig. Jeg viser lidt om vores Outlook-plugin. Vi har set lidt omkring integration til e-boks. Vi har også set, at løsningen understøtter alle danske standarder. Vores løsning er underbygget af dansk support. Vi har det, vi kalder en flat rate pris. Der er ingen skjulte udgifter med løsningen. Det koster per bruger, per
per ansat, og så er vi i princippet ligeglade med, hvor mange domæner løsningen dækker, hvor mange e-mailbokser, der er tale om, og hvor mange e-mail aliases, der er tale om. Det er udelukkende antallet af brugere, vi fokuserer på. Og så er det den mest udbredte løsning omkring sikker mail-kommunikation i Danmark i dag. Så er vi kommet til det punkt, hvor vi gerne vil besvare de spørgsmål, der måtte være kommet ind. Jeg ved ikke, hvor mange der måtte være kommet. Ja. Der er kommet et spørgsmål her, og det er et spørgsmål, jeg ved ikke om Martin, du vil overtage den her? Jo, der er en, der spørger om, hvis ens PC bliver findeligt overtaget, om man så kan sende sikkert til offentlige myndigheder. Jeg tror, det er lidt svært at svare på, men altså, hvis der er en, der overtager din PC, og så kan du skrive til offentlige myndigheder også derfra. Det er ikke fordi, hvis der er nogen, der overtager ens PC, så er der ikke noget, der hjælper med sikker mail med den, i den henseende. Nej. Vi får også tit spørgsmål omkring, hvordan man kommer i gang med det her sådan rent praktisk og teknisk. Er det noget, du vil kunne sige lidt om, Martin? Ja, det kan jeg godt. Som sagt, så det kræver, det er, at vi får jeres virksomhedscertifikat. Det skal installeres ind hos os. Vi har også et Outlook-tool, men det er aldeles ikke noget krav, man bruger det. Hvis vi får eller selve virksomhedscertifikatet, så vil vi kunne kryptere og dekryptere på vegne af jer. Og de fleste, der skal bruge til de offentlige og de andre, de er på tunnelmail-listen i dag. Og tunnelmail-listen betyder faktisk, at man kan sende en mail til en hvilken som helst e-mailadresse, der sidder bag det domæne. Og det sker helt automatisk. Brugeren skal hverken gøre noget eller trykke på noget andet knap, så krypterer vi automatisk på alle dem, der står på tunnelmail-listen. Hvis nu der er nogen, der siger, at nu vil vi gerne på sikkermail, køber løsningen, er der så nogle forudsætninger ellers, som skal være til stede? Vi skal selvfølgelig have kundens mailflow, og det vil sige, at de skal jo pege ind mod os på vores MX-record, og det vil sige, at de får med i løsningen, får de også noget mail og spam-scanning med i løsningen, og view-scanning selvfølgelig, for at vi kan lave krypteret mail til dem. Så for kunden betyder det, de skal sende en virksomhedscertifikat ind, vi skal oprette kunden ind i vores systemer, de skal skifte MX-record og SMTP smart-hosten ind mod os. Ja. Og det er sådan set det engagement, der ligger for kunden. Hvis de ønsker også at få vores Outlook-tool, så er de selvfølgelig også velkommen. Det er ikke noget, der koster ekstra. Outlook-toolet gør, at en bruger, når de skriver en adresse, så slår vi automatisk adressen op og visuelt præsenterer brugeren for, om den her kan sendes sikkert eller ej. Og det er ligesom der, vi selvfølgelig anbefaler alle at bruge Outlook-toolet, men man kan sagtens køre det uden at bruge Outlook-toolet også. Ja. Det er ikke noget krav. Nej. Og netop data loss prevention, som vi har været inde på, grund til, at vi kan sikre mod ukrypterede mails, at der ikke sendes personfølsomme data ud, det er jo netop, at vi har mailflowet, eller har mailscanningen. Fordi ellers vil det jo i princippet ikke kunne lade sig gøre. Hvad så, når man gerne vil i gang? Rent tidsmæssigt, hvad siger vi så? Tidsmæssigt? Hvor lang tid tager det? Ja, men altså for os, det tager cirka en dag. Tager cirka en dag for os at installere. For os at gøre klar. Kunden skal selvfølgelig levere et virksomhedscertifikat. Vi skal sætte det op inde i vores systemer, så vi kan modtage mail, og vi skal selvfølgelig også kan kryptere mail. Det er det. For kundens side, det burde ikke være det store at få lavet MX-recorden. Jeg kan faktisk se, at der er kommet lidt flere spørgsmål her også. Ja, der er kommet lidt flere spørgsmål. Ja, jeg må se, om vi kan nå alle sammen. Ja. Der er en Frank, der spørger anden gang til, at vi skal have adgang til deres certifikater, og så spørger han lidt til sikkerheden, hvor CERT bliver opbevaret og brugt. Jamen, certifikaterne, de bliver opbevaret ind på vores CryptoBox i dag, når vi har importeret dem fra kunden. Og vi kan ikke pille dem ud igen, når de først er kommet ind. Det vil sige, at hvis kunden skal gøre et eller andet, de skal selv opbevare deres egne certifikater
jeg vil anbefale på en USB-stikker ind i et pengeskab, eller hvad de nu har. Fordi lige så snart vi har fået dem importeret igen, så kan vi ikke få dem ud igen. Så de ligger i en kryptoboks. Håber det svarer fra et spørgsmål. Så har vi nogle flere hernede af. Der er en Kasper, der spørger, om vi kan lave et gennemgang af Outlook-pluginet. Og han spørger om vi kan gøre en gennemgang. Det kan vi godt. Outlook-toolet herinde i, det kan man sagtens, man kan installere det. Der er 2 måder, man kan installere det. Man kan have en config-fil manuelt. I config-filen til Outlook-toolet, der er defineret, hvad for nogle, hvis man nu for eksempel havde flere certifikater, så kan man sige, at den her bruger har adgang til det her certifikat, og kunne kryptere med, og nogle andre kan have adgang til nogle andre. Men man kan også gøre det gennem AD, så vores Outlook-tool understøtter også AD, det vil sige, at den kan hente informationer ud fra AD'et på de forskellige brugere eller grupper, eller hvad man nu ønsker at lægge ind i config-filen der. Og man kan selvfølgelig også installere det via en GPU, fordi det er en MSI-pakke. Og nu kan jeg se, at Kasper spørger om, altså siger det så lidt forvirrende om alle de ting, brugere skal tage stilling til. Og til det kan vi jo egentlig kommentere, at vi har egentlig bevidst i dag vist alle de muligheder, der er, men brugeren normalt jo egentlig kun skal forholde sig til en rød og en grøn smiley. Ja, lige nu der står et billede herinde i, som vi har set, hvor der står nogle avancerede features inde i. Det, som brugeren faktisk kun ser, det er den smiley, den grønne smiley derovre, som lige nu, den kan jo blive grøn eller rød, og så ser de den send sikker-knap, der er oppe over. Det er sådan set, hvad brugeren ser i dag. Så er der en Bo, der har et spørgsmål om løsningen kun er for Danmark, eller den kan anvendes i andre europæiske lande. Lige nu den kan ikke bruges i andre lande, fordi de certifikater, som DanID udsteder i dag, det er nogle OSE-certifikater, som faktisk kun virker til det danske marked. Men ensbetydende med, at vores løsning selvfølgelig også, man kan godt importere andre certifikater, man kan give os, bare at det er PKI-certifikater, så er det fint nok, så kan vi godt understøtte det også. Vi skal bare have dem manuelt ind, fordi i dag der har vi adgang ind til alt DanID-certifikater, så vi kan hente og slå alle DanID-certifikater op i dag. Så med udenlandske ting, så er det ikke noget, der kan gås automatisk, ligesom her i Danmark, men hvis vi får certifikaterne fra dem, så kan vi sagtens bruge dem også. Men hvis vi taler TLS-kryptering, så kan man jo i princippet kommunikere internationalt. Ja, der er forskel på TLS. Ja. TLS er jo det er faktisk i dag er det minimumskravet for, at man skal sende noget med personfølsom indhold. Det er faktisk minimumskravet, det er TLS. Men TLS er ikke en krypteret mail. TLS det er en krypteret tunnel mellem 2 punkter, og det er de 2 mailserver, der snakker sammen, basalt set. Ja. Så der er lidt forskel der. Der kan være nogle krav, og nogle andre har noget udenlandske, hvor de også kan kryptere mailsene. Så er der en Jan, der spørger, hvad med mobil og tablets? Der er ikke nogen app til det, til mobil eller tablets, men så frem at afsenderen de er på tunnellisten, så kan du sende din mail fra en mobil eller en tablet, og så vil den altid automatisk blive krypteret. Og det samme gælder også det, der hedder Secure Recipients. Secure Recipients er en liste, I kan lave som kunder, hvor vi automatisk krypterer mailen, lige meget hvad om brugeren bruger vores Outlook-tool eller ej, så bliver de altid krypteret. Så er der en Brian, der spørger, om man kan få besked på, hvilke der er sendt med personfølsomme data. Jamen, Brian, det kommer lidt ind på. Vi har noget DLP. Jeg ved ikke, om du vil blokere det, eller det bare vil se, hver gang der er nogen, der har sendt en sikker mail. Vi har muligheden for, at man kan slå noget kvittering til, hver gang der bliver sendt en sikker mail, så man kan se, hvem det er sendt til, og hvad for nogle certifikater, der er brugt af alle de her ting. Og selvfølgelig har vi også vores interface, og i interfacet kan du også følge med i at se, at de er blevet sendt krypteret til nogle bestemte personer, du ønsker med. Så det er sådan set de muligheder her. Man kan enten få kvitteringer, og så har vi også den sidste mulighed, det er DLP, hvor vi også kan aktivt gå ind og sige, hvis der er nogen, der ikke har krypteret mailen til den her, og der er noget personfølsomt CPR-nummer ind i, så kan vi blokere den og sende tilbage til brugeren og sige, at du har forsøgt at sende en mail, som ikke er blevet sendt sikkert, hvor der er indeholdende et CPR-nummer i. Og det er vi så blokeret for. Og DLP var det, vi talte om før. Data Loss Prevention. Ja.
Så er der en Thomas, der spørger lidt, han har ikke fanget problemet med at mails ikke kan medarbejdercertifikater, og de ikke kan låses op. Det er jo sådan, at medarbejdercertifikater, de er jo personlige, og det vil sige, at den kode, der er til et medarbejdercertifikat, må ikke overgives til andre. Så derfor, så når der er en person, der stopper, så skal man jo gå ind og lukke det her medarbejdercertifikat. Og lad os nu sige, at de har modtaget nogle krypterede mails. Når du sidder og med et medarbejdercertifikat og åbner en mail ind i, så dekrypterer du faktisk ikke mailen. Du dekrypterer det view, du ser på den krypterede mail. Men når brugeren nu trykker escape og kommer ud af det view, så er mailen stadig krypteret. Og det vil sige, at hvis du nu skal se den et par år efter eller noget andet, så kan det være, at mailen stadig er krypteret. Det kan være, at du ikke stadigvæk har medarbejdercertifikatet mere. De har fornyet det. Og så kan du ikke åbne de e-mails, der skulle være krypteret. Jeg håber, det svarer lidt på spørgsmålet. Mm. Så er der en Jan, der spørger, om vores sikre mail-løsning kan bruges til udsendelse fra en webserver. Det kan den, Jan. Vi har faktisk i dag, der har vi mulighed for et API ind i, som man kan forespørge. Det kræver så, at I skal bygge lidt nogle ting ind i, men vi har et API, der kan svare tilbage, om en mail kan krypteres eller ej. Og så er der nogle bestemte, efter hvad der skal ske med mailsene, så er der nogle tags, I skal sætte ind i den fra jeres webserver. Men det er lad sig gøre lidt. Så har vi selv venligst. Det er noget med nogle priser. Det ved jeg ikke noget. Så tror jeg måske, vi er kommet alle spørgsmålene igennem, eller hvad? Ja, lad os se her. Der er Michael Pedersen, der spørger, om vi administrerer 200 selskaber. Vi har i dag, vi har vel en 600 kunder i dag, bare på sikker mail, og vi er 7.000 mail, så vi kan sagtens administrere 200 selskaber. Det burde ikke være noget stort problem. Mm. Og Brians har vi sådan noget. Jeg tror, det var det. Jeg tror, vi er ved at være... Ja. Jeg tror, vi er kommet de fleste af spørgsmålene igennem. Ja. Det håber jeg i hvert fald. Det håber vi. Og ellers er det jo i hvert fald sådan, at vi efterfølgende også står til rådighed og disposition for jer. I kan se et par kontaktpersoner her, mig selv, sagde hun, og Martin, som har deltaget her i webinaret. Og så er der min kollega selv, Anders K. Hansen, som også står til rådighed. I er velkommen til at kontakte os på en telefon eller på vores mail. Og så skal vi selvfølgelig gerne besvare de spørgsmål, I måtte have. I kan også være ganske rolige for, at jeg og Anders efterfølgende vil ringe jer op og kontakte jer for at høre, hvad I har fået ud af det her, og for at se, om vi eventuelt skal videre i en dialog. Så hvis der stadigvæk ikke er dukket flere spørgsmål op. Der var en Kasper, der spørger om data loss prevention, om det kan konfereres teksten. Det kan det godt inde i vores portal, sådan så man kan selv lave den derinde. Ja. Flere? Så er der en, der spørger om digital signering af dokumenter. Den har vi ikke på plads endnu. Det er noget, der bliver kigget på, ved jeg. Men det er ikke noget, der lige er færdigt her. Det er i hvert fald ikke i Q1 og Q2. Tak, Martin. Jeg tror, vi skal sige, det var det. Og så vil vi sige mange tak for jeres opmærksomhed. Og vi håber at tales ved med jer omkring sikker mail. Tak for i dag.